Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en vlog på RNC. Nu er det sådan, at her den første... Nu lavede jeg den der fejl igen, hvor jeg kigger ind i skærmen. For helvede altså. Her den 1. april, der skal vi flytte ind i et hus. Så vi tænkte, at vi vil vise den lejlighed, vi har boet i det sidste år her. Ja, det her, det er jo så mit værelse. Det er lidt genkendeligt med den her store væg her, som jeg kalder for Flemish. Der var faktisk en dag, hvor jeg... Nu laver jeg den der fejl igen. Der var faktisk en dag, hvor jeg hældte vand op på væggen og faktisk gav den sådan en dåb, kan man sige, og så døbte den for Flemish. Ja, så jeg kan lige spørge mig om, hvorfor fanden jeg gjorde det. Er der noget specielt, vi kunne vise frem ind på mit værelse, far? Jo, her. Det er en 42 tommer. Ja. Med... masser af støv. Ja. Det viser bare, hvor lidt jeg egentlig gør rent. Min far, han købte mig den her ting her, som nogle af mine venner åbenbart mener ligner en dildo. Det er meningen, den skal vise, hvor mange grader der er i rummet, men jeg ved ikke, hvordan fanden det virker. Mit hjørne, hvor jeg har nogle af de tegninger, som folk de sender mig. Hvis I gerne vil sende mig nogle tegninger, så kan man finde en adresse til Maces hovedkvarter i København. Det er så det partnerskab, jeg er med. Og så kan I så få mulighed for at sende jeres tegning, der kan komme op på væggen herover. Næste rum. Værsgo. Herude, der har vi flotte mig. vi har sådan to noter her, som beskriver ret godt med et SOS-tegn, at jeg skal huske at låse døren, når jeg forlader hjem. Det er jeg ikke så god til. Ja, det er fordi unge mennesker, de kan finde ud af at slukke fandme lys. Jamen, slukker jo ikke lyset ved en dør, for fanden. Jamen ikke. Jeg er jo okay, undskyld, fordi det er ikke et åbent hus i dag. Men den der, det er lige noget med døren, og den sidder her, det er sådan en stikkontakt. Er det en stikkontakt? Er det en lås? Eller? Det er en lås. Man har ikke en stikkontakt siddende i en dør, for helvede. Ja, det kan bruges. Vil du vise os vores badeværelse? Nej, fordi... nej, jeg kan ikke. Hvorfor? Okay. Har du været ude at skide? Hvorfor er det egentlig, du valgte lilla som farve herude? Hvorfor er det, du valgte lilla som farve? Det er fordi, jeg elsker det, kan jeg sige. Det er mega klamt. Klamt? Ja. Hvad siger du? Det er min ønskes farve. Ja, det herinde, det er så stuen. Far, er du seriøst ved at prøve at træne herovre? Kan du overhovedet finde ud af det? Jo. For helvede! Og se alle sammen, det er vores RNC Cup. Tea is the answer to all. Dem kan man faktisk... nu gør jeg det der lort igen. Dem kan man faktisk købe ind på vores butik. Altså Spreadshirt, den står også nede i beskrivelsen, hvis det kunne have jeres interesse. Der har vi jo t-shirts og kop og hvad fanden ved jeg. Altså alt muligt derinde. Er der ellers andet her, og du vil gerne vise frem inde i stuen? Herude i den her virkelig kolde udstue, der har vi for eksempel planter lavet af plastik. Det der, det var vist det billede, som du selv havde købt, kan jeg huske. Den her billede, jeg har købt den. Ja, jeg har købt den, jeg har den. Content. Er du okay? Jeg har brændt mange pander og komfur, jeg har ikke brændt komfuret af. Jeg har brændt mange pander af, fordi at jeg er så elendig til at lave mad, så det er egentlig aldrig mig, der laver mad, kan man sige. Det er næsten altid dig. Det er rigtig godt, jeg har cola. Hvor mange mennesker laver, elsker cola? Jeg ved i hvert fald, at du gør, for du har næsten ingen tænder tilbage. Nå far, din kæreste er derinde. Tror du, vi kan gå ind og kigge? Det skal vi kigge. Hallo Anna. Hej. Hvad har du at vise herinde? Det er hende. Hvorfor er det så mørk herovre? Han er ikke kæmpet ned. Og vi tager vores lejning. Ja, så har jeg Mallory. Mallory? Ja, Mallory. Ja. Og den koster mange penge i dem år. Så den er forsikret. Hvad giver jeg for den der 50 kroner? Ja. Så du har en forsikring på et maleri, der har... 50 kroner. Det betyder meget, meget. Hvem er det? Det er min far, dengang han havde hår på hovedet og gik i skole. Det er Harry Potter. Pisse, vi skal videre. Og så har jeg flyvemaskinen. Jeg elsker flyvemaskinen. No, if you have some sugars, my legetøj. Og så har jeg min hund. Det er hende. Det er ham der. Og han er altid glad. Ja, det kan man se. Og man kan se, at mit navn er Ray. Ja, jeg hedder Ray. Og min ønskesbilen, det er en FX4. Nå, hvad er det, en FX4? Det er en London Taxi. Og det er den der. Og den der, jeg skal have.
snart. Er det her dig fra de tidligere dage? Ja, det var mig. Dengang jeg var single, jeg kan sige, at jeg har hår. Så når man er single, så har man hår på hovedet, og når man så er sammen med en pige, så har man ikke hår på hovedet, fordi man har stress. Nå allesammen, det var vores lille roomtour. Jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den, følte jer lidt underholdt, og måske gerne vil have lyst til at se flere vlogs i fremtiden. Hvis det er, så må I meget gerne like videoen, dele den med en ven og eventuelt kommentere nede i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen, og selvfølgelig også subscribe til kanalen. Er der noget, du gerne vil sige, inden vi jo, slutter? Jo, ja, men det fjerde vegan er jo lidt mere den der... Det er den bedste, jeg har. Hey! Go! En gang til. En mere. En mere. Jeg tror lige, jeg går ind på mit værelse, for jeg kan føle mig lidt mere sikker. Men i hvert fald, jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Jeg plejer jo ikke rigtig at lave vlogs på kanalen, men jeg føler, at det giver sådan et lidt nyt touch til kanalen, at I ligesom får mig og min fars dagligdag at se, kan man sige. Som sådan, så bruger jeg meget tid på mine videoer. Jeg prøver at gøre mig umage med, at det, jeg lægger ud til jer, det er noget værd at ses, og som jeg håber, I vil have lyst til at se, kan man sige. Så alt jeres respons selvfølgelig, det er altid værdsat, og jeg er selvfølgelig altid glad for jer, der bliver ved med at se videoerne, bliver ved med at komme med feedback. Så tusind tak til jer. Jeg plejer som regel aldrig at sige tak til jer, men det vil jeg selvfølgelig lave om på nu, fordi I er der jo for mig, kan man sige, så jeg vil jo selvfølgelig også gerne være der for jer. Så tusind tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video. Jeg regner med, at jeg filmer en kærestetag med Lise her i weekenden, så det skulle nok blive godt. Det her, det var bare så nøjeren, hvad det nu end betyder. Jeg synes bare, det lyder godt at sige. Det var bare så vildt at klatre i det her. Det var simpelthen, det var bare fucking vildt. Nu er der ikke nogen, der ser mig der. For jeg skal fandme prøve det her. Wow, shit. Wow. Wow. Der er ikke nogen, der kigger, vel? Ja, det var godt.